Restauranten ligger på toppen af en bakke med en fantastisk udsigt over strand og koralrev. Restaurantens terrasse er et herligt sted at spise eller blot slappe af med en kop kaffe, te eller en sodavand. Opholdet i lejren er soft all inclusive. En overdådig buffet bliver tilberedt 3 gange om dagen, og om aftenen er der et overvældende udvalg af kager og frugt, vand, kaffe, te og sodavand er inkluderet. Buffeten boner med lækker varieret mad og skifter hver dag. Snacks, alkohol og diet sodavand er ikke inkluderet, men skrives på dit værelsesnummer og afregnes i receptionen inden afrejse.